Okay. Okay. What is this place? Er det her ikke sådan tæt på det der med glitch-stedet? Yeah. Sådan lige inden. Oj! Oh yeah, det her står, I see. Oh, nice. What the heck? En galil. Timing. Oh, der. Cool. Jeg kan høre den. Jeg kan høre den der glitch-ting. Okay, så er den nok derovre. Oh! Oh, it's in there. It's in there. God damn. Okay. Du kunne ikke gå igennem den dør op. Oh god, oh god, oh god, oh god, oh god, oh god, what's going on? Get the fuck out of there. Get out, get out, get out. I almost just died. Den vil gerne have, at vi skal derop. Derop. Okay. Derop til power. Kan vi komme igennem her også? No. No. Og man kunne ikke komme igennem herop. Maintenance står der også. No. Øj, man kan gå ind her. Derovre. Oh god! Maybe that's not a good idea. Jeg drikker lige en Dr. Pepper. Maybe. Oh shit. Må man bare ikke kigge på dem eller hvad? Shit. Jeg ved ikke om det er fordi jeg ikke må kigge på dem. Jeg kan ikke finde ud af det. Okay, jeg prøver lige back ind i rummet, se om det hjælper. Prøv det. Prøv at slukke din... Okay. Jeg kan ikke finde ud af om jeg er ved at dø. Jeg tror jeg er ved at dø. Okay. Fuck man, hvad fuck skal man gøre ved ham? I don't know. Og han er væk. Er han bag os nu? Ja, han er ikke herinde mere. Han er derinde. God, he's coming. Fuck. Oh god. Jeg tror jeg dør nu. Jeg tror han reagerer når man skyder det der. Jeg er død. What? Oh. Jeg fandt et eller andet. Hvad er det? Det er keycard. Jeg kan ikke se hvad der står på den. Det var et keycard. Nice. Kan jeg åbne den her op så? Den her henne så. Hvad var det var? Det var her. Okay, jeg er kommet igennem rummet. Nice. Der er en dør her, jeg måske kan åbne. Ah. I have opened it. Oh god, han er herinde. Yep, I died. Jeg tror man skal dobbeltskyde skærmen, Andreas. Dobbeltskyde. Ja. Så de går helt ud. Yes. Jeg tror faktisk det hjælper. Oh god, han har en stor presence derinde. Fuck. Han er herinde. Go! Jeg kan ikke skyde! I might be dead.
No. En keycard. Oh god, he's coming. Holy shit. Jeg tror, han kan høre det, når vi skyder. Oj, vi kom ind her. Elevators. Okay, maybe we Han er should lige clear derovre, this han er room lige first. derovre. Han er lige derovre. Måske skal vi bare lige... Og der er stadig nogen der, kan jeg se. Okay, come back. Okay. Der er en dude her. Nej, keycard. Okay, nu er det let for os at komme rundt heroppe, men jeg tror måske kun det var keycard, vi skal op efter. Det kan være, vi kan åbne her nu så. Ja. Nice. Men han var lige her, var han ikke? Jo, han er lige der. Han er lige der. Jeg prøver godt der. Man kan åbne døren. Nice. Okay. Der er mange skærme herinde. Det er fint, så kan vi få nogle flere skud. Øj, jeg lækker. Øj! Der var en dude her. Jeg skød ham. Nice. Der var 2 dudes. Jeg skød dem væk. Der var en keycard her, men det er bare en grøn en, tror jeg. Kunne man godt slå? Jeg fandt blå keycard. Nice. Please lad der være noget ammo eller sådan noget herinde. Shit! Jeg døde. Der var en dude, der skød mig. Han one-shottede mig. Men jeg ved ikke, om Kan der man er en melee melee på den. Hvad er melee-knappen? Jeg trykker... det er den her. Den her, I see. Mouse button ting. Ja. På siden af moven. Nice. Yes. I mit hoved, jeg synes det her, det var en kaffemaskine for some reason. It's a power button. Same. Kan vi åbne her? Det er lækker. Ja. Okay. Det er bare at lukke den igen. Wow! That's some Harry Potter shit right there. Det er med, at man vælger en class, altså et fag. Right, critical files are found. What now? Cooling Bay A, Cooling Bay B. Sig det til hende så. Altså, det... Bed hende om, spørg hende. Shit. Jeg ved det ikke. Det er deres ting, så... Oh my They god! are coming. Yeah. Oh my fucking god! I died. Er du spawnet? Ja, jeg spawner. Okay. Fordi, Jesus! Jeg hjælper bagfra. I got it. I died. Det er du igen! Han havde en shotgun med. What the heck? Jeg har en kan I være med, eller spille en spejl? Ikke lige nu. Alright. Jeg løber der for skud! Okay, de skal lige gennem dørene. Bro, jeg spawnede lige ved sådan en dude. Amanda at spørge. Mit underliv også. What? De er så silent. Jeg troede det var noget fedt, det var bare en drill. Den shotgun her. Yes. We rollin'. Hvornår får vi lov til fucking upgrade our shit? Maybe never. Hvad fuck er det for nogle cooling pipes, vi skal skyde? I'm not sure. At the base of the nuclear reactor. Dernede. I see, yeah.
Vent, måske, inden vi gør det. Ej, der. Der var en fyr deroppe, mens jeg kiggede lige der, mens jeg kiggede på. Jeg tænkte, inden vi springer os selv i luften, så skulle vi måske lige hele vejen op. Der er Jeg kan ikke se, hvad der er skudt, og hvad der ikke er skudt. Hvad har de tænkt sig at gøre? Hvad er sådan der. irriteret? Activate the nuclear reactor. Er det sådan, vi skal dø og eksplodere hele den her hvad hedder det? Oj! Au. I'm going in. I just don't wanna do it. Sure. What's now? Escape through the transport bay. Og vi har 8 minutter til det. The transport bay through the tunnels. Der er mange dernede, Andreas. Okay, vi skal tydeligvis ned. Fuck, der er mange. Holy fuck, okay. Kommer de op her? They are trying. Den er mere lige, det er okay. Jeg skal reload. Surprise. Below. Åh. De er mega low. Oj, shit! Fuck, man. Okay. Det går ud! What is going on? Jeg vil så lige skrue lidt ned for drengene der. I died. Oh no! Oh no! Nej! Andreas, der er fucking mange! Wait. Okay, we gotta run. We gotta run. Oh fuck. Wait, I'm going up! No! See you, Andreas! Bye bye. Fuck, der er lang vej op, mand. Jeg tror ikke, jeg når hele vejen op, Andreas. I was dead. Jeg tror altså ikke, jeg når hele vejen op. Nej, din healing. I don't know. Thank you.